Hvis du lægger den på Facebook, så glemmes. Så hvad? Så hvad? Jeg begynder at farve. Så lægger jeg det på Facebook. Og ellers så forventer I selv styrke til hjemrejsen her. Og nu får I den lige. Og hvis der er nogen, der har misset, så kan vi nemlig muskle ind. Ja. Der var en lille kebab der, så jeg lige kunne. Og Rebecca. Hvor er Rebecca? Nej, jeg glemmer at make op på. Jeg har dressing i år. Spasser. Cool. Det lyder så skide sexet. Angelina? Ja. Du hen? Skal lige der. Nej.